Vi ved, at jorden er i forandring, men hvad er skyld i ændringerne? Er det vores skyld, eller er det bare naturens gang? Der er flere teorier omkring, hvad der er skyld i jordens opvarmning. Der er 2 teorier, der er de mest udbredte. Den ene er, at det skyldes menneskets udledning af drivhusgasser, og den anden er, at det skyldes partikelstråling fra galaksen. Henrik Svensmark er en dansk fysiker, som har haft stillinger på alt fra Niels Bohr Instituttet til DMI. Nu arbejder han på Danmarks Rumcenter. I 2006 fandt han og hans hold ud af, at solaktiviteten og dannelsen af skyer havde en sammenhæng. Mange har dog prøvet at modbevise det ved at sige, at de forhold, deres forsøg foregik i, ikke var korrekte. Men indtil videre er det ikke lykkedes at modbevise Svensmarks teori. Vi kender alt det at ligge på stranden, og så går der en sky foran solen, og varmen forsvinder. Altså er skyer effektive til at køle atmosfæren ned. Solaktiviteten har betydning for, hvor mange skyer der dannes, og påvirker derfor jordens klima meget. Solaktiviteten er nemlig med til at bestemme, hvor meget kosmisk stråling der kommer ind i jordens atmosfære, og mængden af den kosmiske stråling påvirker dannelsen af skyer. Jo mere kosmisk stråling der kommer ind i atmosfæren, jo flere skyer kan der dannes. Dette skyldes, at for at skyer kan opstå, skal der være bittesmå partikler i luften, der kaldes aerosoler, som vanddamp kan kondensere på. Aerosoler dannes på grund af den kosmiske stråling. Altså, jo mere kosmisk stråling, jo flere aerosoler, jo flere skyer og jo mindre varme. Solens aktivitet har en indflydelse på, hvor meget kosmisk stråling der kommer ind i jordens atmosfære. Når der sker store udbrud på solens overflade, som I kan se her, resulterer det i en nedgang i den kosmiske stråling. Det kaldes for et Faubourg-dyk. Dykkene reducerer antallet af aerosoler i den lavere del af atmosfæren, og der dannes derfor færre skyer. Når der ikke er så mange skyer til at skærme for solen, har solens varmestråler mere fri adgang til jorden. Her på grafen kan man også se, at der er en tæt sammenhæng mellem, hvor meget kosmisk stråling der kommer ind i atmosfæren, og hvor mange skyer der er. Den røde graf viser mængden af den kosmiske stråling, der kommer ind i jordens atmosfære, og den blå graf viser antallet af skyer. Solaktiviteten varierer over perioder. Solens aktivitet varierer både over en periode på omkring 11 år og en periode på omkring 88 år. Lige nu er vi både på toppen af 11-årsperioden og 88-årsperioden, hvilket vil sige, at solen er ekstremt aktiv. At solen er ekstremt aktiv er grunden til den opvarmning, vi oplever lige nu. Ifølge Svensmark er forandringerne i solens aktivitet altså hovedårsagen til klimaforandringerne. Det var den franske matematiker og fysiker Joseph Fourier, der i 1820'erne kom frem med de første teorier om drivhuseffekten. Han regnede sig frem til, at jorden, på grund af den store afstand mellem solen og jorden, burde være koldere, hvis den kun blev varmet op af solen. Derfor lavede han blandt andet teorien om, at jordens atmosfære har en isolerende effekt, så den holder på varmen. Siden er der mange andre, der har udviklet teorien. Det er drivhusgasserne i atmosfæren, der holder på varmen. Drivhusgasser er luftarter, der kan opfange varmestråling fra solen, der reflekteres fra jordens overflade. Vanddamp er dog den mest betydningsfulde drivhusgas. Faktisk er lidt over 98% af antallet af den totale mængde drivhusgasmolekyler vanddamp. Kuldioxid og metan er dog også væsentlige. De forskellige drivhusgasser kan absorbere varmestråling med en bestemt bølgelængde. Der er nogle af drivhusgasserne, der har et bredt absorptionsspektrum, mens andre kun kan optage en lille del af strålingen. Vanddamp har f.eks. et meget stort absorptionsspektrum, der dels dækker CO2's og andre drivhusgassers absorptionsspektrum. På billede nummer 1 kan man se, at drivhusgassen H2O absorberer en varmestråle.
Når drivhusgassen absorberer varmestråle, opnår den et højere energiniveau. Den sættes i svingninger, vibrationer eller rotation, som man kan se på billede 2. På et tidspunkt udsender drivhusgassen et kvant varmestråling i en tilfældig retning. Det er det, man kan se på billede 3. Noget af strålingen vil altså blive sendt tilbage til jorden. Dette kaldes for drivhuseffekten. Her kan man også se, at solens stråler kommer ind i atmosfæren og rammer jorden. En del af energien bliver reflekteret. En del af varmestrålingen opfanges af drivhusgasserne, og noget af det bliver så sendt tilbage til jorden. Når vi mennesker brænder fossilt brændstof af, når vi bruger varme og el, og når vi bruger benzin til vores biler, udledes der CO2. Derved kommer der mere drivhusgas i atmosfæren. Når der er mere drivhusgas i atmosfæren, er der mere varmestråling, der bliver sendt tilbage til jorden, og det resulterer i, at temperaturen stiger. Her på grafen kan man se, hvor tæt sammenhæng der er mellem mængden af CO2 og temperaturstigningen. Den røde graf er mængden af CO2, og den blå graf er den gennemsnitlige globale temperatur. Så selvom CO2'en er en meget lille del af drivhusgasserne i atmosfæren, har den en stor betydning. Det kan muligvis have noget at gøre med, at CO2 har et absorptionsspektrum, hvor vanddamp ikke absorberer det hele. Ifølge denne teori er det altså menneskets udledning af drivhusgasser, der er skyld i den globale opvarmning.